Op igen. Op igen. Og nu skal der slides. Det gør man ved at hoppe på det her ben, mens det andet ben det glider hen ad gulvet. Så siger jeg, hop. Og altså, hvis I hopper hen på det her ben, og hvis jeg har et problem, så bare tage armen med rundt. Det er fint nok. Yes. Og det er en langsom drejning det her, fordi det er ikke noget, der går stærkt. Vi siger, der, så drejer bare stille over rullegrunden. Der, så rundt. Så lige pludselig, så er det højre ben lige pludselig forrest. Det vil gerne være. Ja, det er det også. Og så siger vi ned på skælden, og så slider vi. Ja, og så krydser vi over benet. Ej, og nu kæft! Præcis, altså, vi har lige slidet med den. Og freestyle one. Så vi tager til slå. 7, 8, slå. Slide, slide. Slå, slå, 3 op. 3 op. Op. And igen. Slå igen. Slide. Slå, okay. Vi skal hurtigt videre til næste. Så jeg vil gerne komme ned i den her. Så I siger altså 5, 6, 7, 8, tilbage, gå, spark, spark, tilbage, gå, spark, spark, tilbage, gå, spark, tilbage, gå, spark, spark, tilbage, gå, spark, spark, tilbage, gå, spark, spark. Så går vi i gang med musikken, og så kører I bare. Til starten her. I stedet for at gå sådan her, så kommer til at starte sådan her. Ja, men det er robot. Ja, det er robotten første gang. Jeg siger bare, du starter fyldt med det. Gå, gå, yes. Jamen, jeg er i gang. Ja, det kommer fint, det kommer. Du har også cirka en minut freestyle. Så, og, hvad er lidt freestyle? Ja, udover de to ting, altså dreje rundt med placering og chassé, så skal du også forsøge at danse et eller andet stykke natur. Natur? Ja. Det kunne være et træ, som du har.
Ja,